ild på, en ordentlig pande. Og så kommer trikset her. Det her, det er vindruekerneolie. Det smager ikke af noget, men det kan tåle rigtig mange varmegrader, og det er skidesmart. Når man så gerne vil have sit smør med op, ikke? Det her, så skal man lige... Her skal man så lige holde øje. Selvfølgelig skal det være varmt og godt og alt det her. Men det skal også... det må heller ikke bruge for hårdt. Så tager vi lige lidt timian, lidt hvidløg og lidt laurbær. Sådan der. Åh, det er godt, det der. Se der, nu er det ved at være der. Der er sådan en dejlig smag og duft, kan man nærmest, ikke? Så tager vi det her pot de bœuf, ikke? Ligger på her. Og det er her, hvor man, her skal man så blive på sin plads. Man viger ikke fra sin position. Salt på. Masser af peber her. Og det har vi lige ved os. Og så er det her, man ikke, man går ikke nogen steder. Man bliver her. Man bliver stående her. Vi holder øje med det. Og holder os ved op og stå på den her, ikke? Vi skal lige om på den anden side ligge. Prøv at se der. Det skal nok komme en kraftig stegeskår på det. Men det, der er vigtigt nu, det er, at vi lige får brugt dem af stille og roligt. På alle sider. Det her, det er cut the bœuf. Og hvis man laver det sådan, hvor man har ben hele vejen rundt om og sådan ting, så kan man lave sådan en steak fiandina. Det kalder det i Italy. Og så op på sin grill, og så 7-8 minutter. Så der vil jeg rydde den i. Hold kæft, hvor er det godt. Men det her, det er balsam for sjælen, når vi står her. Så. Så får der lidt. For guds skyld, så må den ikke begynde at koge. Panden skal tale til jer. Jeg kan se her. Man kan høre det også, ikke? Den står stille og taler til dig. Det er vigtigt. Og der er ikke nogen gaffel her. Bare sådan en fantastisk palette her. Eller sådan en pincet. Og den her proces, den tager en 5-10 minutter. Alt efter meget tålmodig, man har. Og så kan man jo vælge at slice den der, hvor den er rigtig rød. Og smager noget, ikke? Eller man lige kan banke den ind i ovnen i cirka 10 minutter, og så lige den stå og hvile i cirka 3 minutter, og så skærer man den stille og roligt i nogle tynde skiver, river noget parmesan henover og nogle asparges. Og så der, prøv lige se. Fy for satan! Ja, det er jo fedt med fedt på, ikke? En fedtkant her, ikke? Og så er der smør og vinduekerneolie dernede for helvede med. Så igen, så kan man se, at nu begynder det sådan stille og roligt at banke, så er det, at man lige går ned og skruer lidt ned. Så gør man det her. Så bader man sin bøf her i dejlig smør. For helvede, hvor kan vi godt lide det. Kom og se der. Når jeg engang dør, hvis jeg kommer sådan her afsted. For satan. Det er vigtigt. Det må gerne blive mørkebrun ting, så er bare ikke sort. For så begynder det at virkelig tage den her lidt bitre smag her med det her. Det er så godt. Det kan bare ikke diskuteres. Og vi skal jo alle sammen være her. Veganer og vegetarer og hvad det ellers er. Men det her, det kan de sgu ikke tage fra os. Prøv nu at se der. Stille og roligt her. Prøv lige se der. Det der, det er stegeskorp, der kan få store mænd til at tude. Eller pisse i bukserne. Det er kraftedeme flot. Nøj, du gode gud, mand. Jeg bliver så glad. Sådan. Vi belønner lige bøffen her med lidt ekstra smør på toppen. Det her. Så tænker jeg nok, hvem skal spise den her bøf? Det skal Patrick. Han får den med hjem. Det er ham, der går og filmer. Han er sgu så maver. Op på kanten er også stå. Det her, det er jo køkkenbalsam. Det her, det er lige for sjælen. Det kommer, at man har haft en stresset og lang dag, men når man laver sådan en her, man får stillet det. Så bare lige med nogle bønner til, og så er der tid til hvide spars, så spiser man dem. Men ikke ret, det skal ikke have en mulighed blar til det her. Faktisk kan man også lave den her uden sovs, men nu har vi også en køkkenklub, så vi laver også en sovs til den her. Ikke? Og det bliver sådan en lækker lille bourgognesauce, sådan en rødvinsauce med ægstrøm og alt det der halvøje. Sådan der. Nu slukker jeg for den her. Og så skal den simpelthen have lov til at stå og trække, og så bliver der skåret super skiver ud af den. Og hvis du skal se, hvordan den er, så skal du simpelthen, når vi laver anretningsfilm.